Hvad sker der i mødet mellem antinatalisme, nihilisme, hedonisme og eksploderende fødselsrater, stærke overbevisninger og skese? Svaret vil overraske dig. Frederik, kom op til bordet til os andre, og tag lidt luft ind. Tag en sluk vand. Tak for det. Lars, yes. Altså, jeg ved, at du synes, at det her det er dårlig poesi. Hvorfor er det dårligt? Det er Frederik, han har skrevet. Det, som jeg jo er ude efter, ikke? Det er jo talent. Jeg vil gerne kunne sidde her og synes, at det var rigtig fedt. Men det synes du så ikke, det er? Nej, det her er en meget, meget polemisk poesi, for at sige det pænt, ikke? Altså, jeg vil opleve den som hadsk nogle steder, og det ved jeg ikke. Det kan stor poesi vel også være, men problemet med det, der tror jeg altså, at vi må operere med det, vi kalder geni- eller Strindberg-reglen, ikke? Altså, at hvis man er geni, så kan man tillade sig sådan cirka hvad som helst, ikke? Og være en meget, meget stor idiot også. Og det synes jeg ikke, vi har at gøre med her. Man kan sige, når man skriver sådan noget her, så er det lidt hinsides godt og ondt, synes jeg. Og man kan sige, hele den der meget moraliserende ting, der bliver lagt for dagen, den keder mig. Altså man kan sige, kig heller, nu har du selvfølgelig også allerede argumenteret for, at du rent formæssigt ikke synes, det er særlig stimulerende. Det er meget, meget fint. Lige så snart vi begynder at gå over i snakken, hvad skal vi sige, godt og ondt, det keder mig på den måde der.